Hej så. Vi skal lige lave en lille video om, hvordan man sætter CDJ 350 op til med traktor. Og jeg har været så heldig at få lov til at låne en lille pult fra Flashlight-gruppen og så min datters værelse til den her lille demo. Men her er så setup'et. En pult 2x CDJ 350, en DJM 800 mixer, og herover så gemmer vi en MacBook Pro. Og som I nok ser, så har jeg sluttet lidt USB-kabler bare til de to porte der. Hvad for noget, der er højre og venstre, er fuldstændig lige meget. Det første vi sådan set skal, det er at vi går herover og tager en maskine og trykker på den knap, der hedder display. Den holder man inde i et kort øjeblik. Så kommer det her frem, så tager man joghjul herover og drejer rundt. Så kommer man frem til den, der hedder MIDI channel. Så trykker man på den. Nu har jeg selvfølgelig været inde og afprøve, at det virker, men der står MIDI channel 2, og det er også, hvad den skal stå på. Herover gøres det samme. Der. Drejer rundt. Channel. Den står på 1. Det er også, hvad den skal stå på. Næste vi gør, det er, at vi trykker på den knap, der er her. Den holder vi lige inde. Sådan der. Og det samme gør vi herover. Så er det et stort problem for mange, det er, at de kan simpelthen ikke forstå, hvorfor at de ikke kan få fordelt lyden. Og det skal jeg sige jer. Det jeg har her foran på mit skrivebord, det er, at jeg har min MIDI-styring, den har jeg lagt på skrivebordet. Og i det, at du sætter, to maskiner til, så dukker de automatisk op her. Men problemet er bare, at det tager den som to lydkort, og det kan vi ikke bruge. Vi er nødt til at lave det, der hedder en samleenhed. Så derfor går man ned og trykker på plusset. Så laver du en ny samleenhed her. Så går du herover i det andet billede herovre. Nu går jeg lidt tættere på her. Sådan der, det er ikke verdens bedste. Det er en iPad, jeg bruger her til at lave det her. Men lav en ny samleenhed. Og så trykker du den der af. Og den der af. Så kan vi gå herned på samleenheden, og så kan vi ikke kalde den CDJ 350 X2 for eksempel, som er det, der ligger i det. Sådan der. Ja, nu kommer der til 359, men det er så lige meget. Ud af det, ind i traktor. Den version traktor, jeg bruger, det er en Traktor Pro. Scratch Pro faktisk. Det er ikke nødvendigt, men det er så fint. Så skal vi starte med at fise op i indstillinger. Og for indstilling, der skal du herover i den, der hedder Control Manager. I bunden af Control Manager, der er der en knap, der hedder Import. Og import, der er det nemlig sådan, at vi skal ind og fange den her TSI-fil, som der kan hentes på Parnas hjemmeside. Det nemmeste måde at finde den på, det er at simpelthen gå på Google og skrive TSI CDJ 350 og så traktor. Så popper den lige op. Det er noget af den nemmeste. Men jeg har sådan en lille mappe her, som jeg kalder NI og Rain. Jeg spiller normalvis på Serato, men jeg er også gammel traktor i historie. Så herover der har jeg den, der hedder Traktor TSI, og CDJ 350 TSI, den kommer der. Så siger den her, at den bare skal, at det bare skal være control mappings, og det siger vi ja til. Så lukker vi. Det man sådan set skal gøre næste, det er, at man skal gå i indstilling en gang til. Fordi vi har det, der hedder dit audio setup, og der står den jo bare som built-in lige nu. Men der skal du så ned og vælge den, der hedder 2x CDJ 350, eller CDJ 350 x 2, som jeg lavede. Fordi, at så virker det sgu. Og så er det sådan set bare at lukke. Så tager vi et eller andet tilfældigt stykke musik her. Og loader. Og vi kan også lige tage en til. Det kan være den der. Og så har vi sat det op. Og vi trykker lige på vinyl mode her. Og hvis man kigger herover, så bevæger det sig sådan set fint. Vi kan lige køre ind til Q-knappen her. Og
Grunden til, at der ikke kommer nogen lyd ud nu, det er fordi, at vi er gået over og har valgt det her lyd-output. Men hvis vi går hen og så trykker build-in i stedet for, sådan der, så sker der en masse. Og scratch virker, og loop virker, ikke? Så, og pitch control virker, og det samme er, og det samme herover, ikke? Og den, sådan der. Sådan der. Så piece of cake, sådan set, for at få 2 CD'er 350 og traktor til at funktionere. Det er over et halvt år siden, jeg gjorde det her sidst, og det er jo så simpelt, så det virker bare. Men det var alt det her for. Hej hej.